Jeg vil allerhelst have med på scenen i Aarhus. Team C. Du har hestet Tim Christensen? Allerhelst Team C, ja. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig. Ja, men han er også en pæn fyr. Han er en flot fyr. Der er musik i ham. Og det er musik i ham. Jeg ville jo også sige Falula, hvis det var mig, der skulle vælge. Det ville jeg også have sagt, hvis ikke jeg lige havde tænkt på Joey Moe. Ja. Ja, der er mange gode. Kaffak Norse skulle også have været sjovt for dem. Hvad var han lige? Jamen, hvis vi skulle spille et nummer, som er nogle af de andre, der skal spille til Fed Fredag, eller Grøn Fredag, hvad skulle det så være? Hvis vi skulle spille et nummer, som nogle af de andre, der har lavet, som skal spille på Fed Fredag, hvad skulle det så være? Hvis vi skulle... Nej, det ved jeg faktisk ikke. Jeg vil sige kun for dig. Medina nummer kun for dig. Hvordan er den er? Kun for dig, kun for dig. Mig. Kun for dig. Det samme akkorder som Losing, så vi kan sådan set. Nå. No. Ja. Ja. Kun for dig. Så tager vi det. Ja. Ja. Kun for dig. Det tager vi. Medina. Skal vi ikke gøre alvor af det? Kunne det ikke være meget fedt? Er den, jo, jeg er ikke helt... Jamen, det finder vi ud af, for det er der stadig 14 dage til. Hvordan siger du det her, Asger? Nu er musikken kun for mig, kun for mig. Ah. Nå, okay. Det er den der, ja. Ja. Det er den.